Værsgo. Tak. Skål. Skål på en rigtig god weekend. Rigtig god. Det er også et helt vildt lækkert sommerhus, din forældre har. Hvem er det? Shit. Øjeblik. Lina, hvad laver du her? Lukker du mig ikke ind? Okay. Camilla, det her er min ekskæreste Lina. Hej. Kan vi lige snakke sammen? Er det okay? Ja, det er fint. Hvad så? Du ved jo godt, at vi ikke skal være sammen længere. Jeg fatter ikke, at du har taget hende med herude. Jeg troede, det var vores sted. Det skal du virkelig ikke blande dig i. Jeg er sammen med Camilla nu. Nå, men jeg bliver nødt til at blive her i nat. Jeg tog den sidste bus herude. Hvad gjorde du? Hvad så med Camilla? Hun er nødt til at overnatte her. Okay. Vil du have et glas vin? Ja, tak. Hvad laver du så, Lina? Jeg har holdt en pause her det sidste halve år. Jeg prøver på at komme ind på forfatterskolen. Prøv at høre. Jeg ved godt, jeg kommer uanmeldt. Men skal vi ikke prøve på at få en hyggelig aften alligevel? Okay. Robby? Nå, hvordan mødte I så hinanden? Vil du fortælle det? Ja. Vi mødtes nede i biografklubben. Vi var det eneste, der var inde og se fucking mål, og så tog vi på Unibar bagefter og drak en øl. Og så, ja, så, Er du okay? nej. Nej, det er faktisk virkelig mærkeligt. Jeg tror, jeg bliver nødt til at lægge mig ned. Der er nogen udenfor. Jeg tror også, der er nogen. Jeg tror, de er i huset. Så lad os komme ud herfra.
indhenter os. Vi er nødt til at springe